Ja. Og skal vi lige se? Skal jeg lige stille mig forhøjelse? Ja, jamen den er i orden. Okay. Den er bare i orden. Den bliver bare stående der, hvor den står. Og jeg tror, jeg er med oven for det. Jeg tager den lige igen. Kære venner, velkommen til forhåbentlig død godt foredrag om dødens situation. Og jeg vil lige på en time prøve at gøre jer begribeligt, hvad det handler om. Er du lidt på, Jens Erik, derovre med kameraet? Nej. Jeg tror, den står, hvor den skal. Det gør den. Det går, og den kører også. Ja. Jo, det med døden, det er jo noget, som der er mange, der siger, helt almindelige mening, sådan 80% af alle mennesker siger, det med døden, det ved du ikke noget om. Der er ikke nogen, der har fortalt det. Der er ikke nogen, der kommer tilbage. Der er ikke nogen, der fortæller om det og alt det der. Jeg har hørt alle historierne, men Martinus siger et foredrag, det passer ikke. Der er nogen, der kan forklare det, og han kunne for eksempel forklare det, og der er masser af andre, der kan forklare det også. Så det vil sige, at der er nogen, der har været tilbage. Martinus kunne jo gå med sin kosmiske bevidsthed gå ind og se, hvad der skete på den anden side. Og vi har jo også i øjeblikket, kommer der hundredvis af nærdødsoplevelses film, blandt andet fra USA og alle mulige andre steder. Og det er jo selvoplevet folk, der har været i operationer, de har været døde i kortere og længere tid, bliver genoplevet. Og så kommer de at forklare, hvad der sker. Og de har visninger ikke på 2.000 og 3.000, men på 2 millioner visninger per film. Der er rigtig mange, der er interesseret i det her med døden. Men der er jo mange, vi ved jo fra den kirkelige kristendom, at der ved vi jo, at der har været meget frygt og skræk med det med døden, og vi ved ikke, at der er himmel og helvede, og det siger man til, at det findes jo bare ikke. Helvede findes ikke, det findes kun i vores sind her på jorden, hvis vi er deprimerede, mismodige, sortsynede og alt det der. Så har vi helvede inde i vores bevidsthed. Det er der, det findes. Jeg var til en begravelse med min eks-svigerfar. Han døde som 80-årig, han var gammel og udmattet, og så var jeg hen til begravelsen. Diana, min datter dernede, var også med til den. Og det kan jeg huske, præsten stod og vred sig i hænderne, en ung præst, og sagde til mig, at jeg skrev det ned, for det var så påfaldende, det han sagde til begravelsen. Det var en præst, der ikke vidste noget om åndsvidenskab, selvfølgelig. Han sagde hele tiden, og han blev ved med at sige det måske 10 gange, det er så meningsløst, han skulle dø. Og han var 80 år gammel, han var totalt midt af dage. Og det var, efter min opfattelse, var det overhovedet ikke meningsløst, for han havde været så sløj de sidste par år, så han var bare glad for at dø. Men præsten synes, det var meningsløst, og det var så en præst, der har gået mange år på teologisk studie og studeret det med døden, ikke? Men det er bare anderledes, når man læser åndsvidenskab. Og hvad er åndsvidenskab ifølge Martinus? Det er den sande kristendom. Det er det, han kalder Jesus-kristendommen. Det er sand kristendom, og det er åndsvidenskab. Det er det samme. Og så er der, jeg kan også huske, at mange, jeg husker en gang, jeg havde en af mine venner, det er mange, mange år siden, jeg er født på landet. Jeg har jo set meget død og undergang op på landet, hvor dyr bliver slagtet, dyr dør af alle mulige årsager. Og så lå der en stor, kæmpe sol ude i sommervarmen, der var 40 grader varme, og det var helt blå og helt pustet op, og det var død. Og så lå nogle døde pattegrise ved siden af, dem hentede nogen, der hed Ortved, det er sådan, der henter døde dyr, og laver dem op til sæbe, som vi vasker hænder med. Og hvis ikke vi bruger palmeolive, hvis ikke vi bruger kokossæbe. Men der kan jeg huske, at jeg tog de andre dernede, og så de andre, var med ud og se, der lå nogle døde pattegrise der, de var døde. Og så kom de var ikke ret gamle, de har nok været 4, 6 og 8, eller 2, 4 og 6. Men jeg tænkte bare, at de skal lige vide, og de stod, mine børn, de stod bare og kiggede på de der døde grise, ja, de er døde. Men så kom der, en af mine venner havde også to børn på samme alder, og da han så, jeg gjorde det der, vi gik jo en tur rundt om gården, så hev han i deres børn, det måtte de ikke se. Og der tænker jeg, at det vigtige er, at man lærer at se, at mennesker dør. Og det, jeg vil sige om det med min mor der, som døde i 2017, eller 18, 17 var det vist november. Og jeg tror også simpelthen, det foredrag, der varede der en gang ude i Brøndby, 2,5 timer, nu vælter det hele ned. Du har vist sig, at det er vist. Der kan jeg sige, at da hun døde, det har jeg måske fortalt jer før, men hun døde meget smukt, og hun blev 84 og fik kræft og havde det rigtig godt på den anden sidste uge. Og hun samlede os alle sammen rundt om sengen hjemme i huset der, og noget kom på hospice, og så sagde hun, at hun havde haft et rigtig godt liv, og hun havde vi bad om, at hun døde i nat. Fordi hun havde haft et godt liv, og hun har ikke haft et særligt let liv, vil jeg lige sige. Men det var jøde, ikke? Jøderne, de var seje, jo. Så hun sagde, at hun har haft et godt liv, selvom det var et ret hårdt liv på mange måder, og slidsomt og alt det der, ude på landet.
Og hun var helt af. Hun holdt, nu skal jeg lige fortælle jer en tale. Og det var et kvarter, så holdt hun mors tale. Og vi stod bare og lyttede rundt om sengen der. Og nu skulle hun dø i nat, og sygeplejersken kom forbi. Kan jeg lige bede for, at jeg dør i nat? For hun ville godt, hun var med der dage. Fordi de sidste 3-4 dage, hun ikke kunne løfte telefonrøret mere. Og så er der ikke så meget at blive her for mere. Jeg kan ikke snakke med nogen. Hun har ikke flere kræfter i armen til at løfte telefonrøret. Men hun havde faktisk været helt, hun kunne køre bil indtil en måned før. Så det var sådan, det sluttede bare lige hurtigt. Så der var så mange, og hun døde en smuk død. Hun sov ind klokken, hun gik, jeg tog derfra klokken 11, og næste morgen døde hun kvart 6. Så sad min lillebror ved siden af, og tog en lille dyb indånd, så døde hun. Så hun havde lyst til at dø rigtigt, og hun døde. Hun holdt en meget smuk sal, som jeg skrev ned. Og det var meget rørende, at hun, jeg tror simpelthen, at hun, fordi hun har hørt det Martinus 20 år før, eller ej, 15 år før, så tror jeg, det gik, for hun kom ud til min far og sagde, at det var virkelig fornuftigt, det du forsagde dernede i auditoriet i Brøndby dengang. Så det gjorde indtryk på hende, og selvom hun ikke vidste noget om åndsvidenskab, så lød det bare helt logisk, sagde de. Det lød helt logisk. Jeg tror, at jeg plantede et frø ind i hende, hun var slet ikke en dødsang. Selvom hun var sådan en, der gik i kirke og var med i mindesrådet og alt det der, så troede hun ikke en fisk på alt det med helvede. Det troede hun ikke på. Så det var vist godt for hende. Men Martinus her, nu skal jeg lige prøve at se, hvad jeg kan finde på os. Sådan, nu har vi i Martinus' verdensbillede, der ved vi godt, kort fortalt, I kender jo det her til hudløse, det fleste af jer sidder her, vi kører rundt i det her spiralkredsløb, og vi kører i et stort kredsløb, og i virkeligheden alle de her små prikker, vi har i streger, vi har i midten, det er jo reinkarnationen, det er de enkelte liv. Vi ved godt, når vi læser åndsvidenskab, at vi reinkarnerer, vi genfødes. Og det er jo ikke det, der er almindeligt her i den vestlige verden i dag. Vi tror jo bare, at vi har ét liv, og alt er tilfældigt. Det videnskabelige postulat, det er, at det er tilfældigt, at vi har kun ét liv. Men det er selvfølgelig, ifølge åndsvidenskaben, når vi studerer den, det er selvfølgelig noget værre vores. Vi har mange liv, vi har uendelig mange liv, og vi genfødes gang på gang og kører rundt om der, ikke? Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde den der ting. Så kommer vi dertil, og grunden til, at vi gør det, der kan vi se her det levende væsen, som vi også ser tydeligere hernede. Der har, ved vi godt, vi har et jeg, vi har en skabeevne, vi har det skabte. Men når vi dør, når vi lever her på livet, så her på jorden i fysisk, så er det tyngdelæmet, der bærer os. Det er orange læme der, det bærer os. Men når vi går over på den åndelige verden og dør, så er det følelseslæmet, der bærer os. Vi er elektriske væsener, vi er elektriske væsener simpelthen. Og det vil sige, kroppen aflægger vi, men vi er elektriske væsener, så det er vores tankeverden. Den indre verden bliver den ydre verden, når vi går over på den anden side, indtil vi inkarnerer næste gang. Så sådan foregår det. Og her har vi et andet symbol. Vi tænker, når vi kommer ned til Avnø her fra efteråret, så begynder vi at lave symbolgennemgange. I hvert fald en time hver dag. Fordi vi går ikke så meget ind i symbolerne her på sommerskolen, som vi gjorde før i tiden på Kragsbjerggård og Jernbanehotellet i Odense. Fordi mange folk, især de nye, er mega interesserede i symbolerne, fordi der er mange, 80% af deres forstår det visuelle. Men her, det her, det hedder reinkarnation, kredsløb og årstider. Det er selvfølgelig meget svært for jer at se det, men så må jeg gøre det begribeligt. Vi har heroppe natten, midnat, morgen, middag, aften, midnat. Det er ligesom, vi har kredsløb i naturen. Vi har dagskredsløbet, døgnkredsløbet, og vi har også årskredsløbet med forår, sommer, efterår. Og det er sådan et tegn, vi har i familien. Ja, ja. Men egentlig har vi besøg op fra den åndelige verden. Ikke? Ja. Så, hvad hedder det? Vi har årskredsløbet. Og så siger man, og så har vi livskredsløbet også. Tak. Tak. Det er. Når Hellebæls mor er på besøg, så er sådan en hvid en der. Og så er der, hun har besøg en anden en også. Okay, der er en af hver slags. Så vi har også menneskekredsløbet har også fire årstider. Barndom, ungdom, manddom, alderdom. Det kører også fire kredsløb. Og så siger Martinus, fordi dem kender vi jo alle sammen. Det går ind i sproget. Men vi har også et endnu større kredsløb. Vi har et endnu større kredsløb, som hedder jordlivskredsløbet. Jordlivskredsløbet med det kosmiske kredsløb. Og det er det, vi har over på det symbol der. Det er også et kredsløb, hvor vi kører i kæmpe over millioner rundt. Så det er det kosmiske spiralkredsløb, eller kosmiske kredsløb. Så vi har mange kredsløb. Og i virkeligheden, det her symbol for jer, der ikke ved det,
der befinder vi os her i slutningen af dyreriget herhenne. Det er noget med polerne og maskulin og feminin. Vi er ved at udligne og blive bedre til, at vi er lige meget værd efterhånden. Og vi kører den vej hen. Så vi er her i slutningen af dyreriget og på vej ind i det rigtige menneskerige. Og det kan vi se herhenne. Det vi har talt om det så mange gange. At de første fra kosmisk bevidsthed om 500 år, de sidste på bagsmækken af vognen får det om 3000 år, så er hele banden med. Så er vi alle sammen på kosmisk bevidsthed. Så det er, vi er på vej ind i den der lyse verden, men vi skal igennem, ligesom eventyren, den grønne ælling skulle igennem så grueligt meget, inden den blev en hvid svane til sidst. Så vi skal igennem en hel masse ting, der vi taler om de andre dage. Vi kommer igennem nogle forskellige udfordringer som menneskehed, og som også hver især hos os selv. Vi laver fejl undervejs. Så har vi et nyt spor, som vi snakker om i morges, og han siger, altså det er det med, når vi bliver udlært til noget, når vi er eksperter i det. Niels Bohr, som den danske berømte videnskabsmand, hvor du har været barnpige hos, tror jeg nok. Nej, barnhus. Barnhus. Feriebarn. Feriebarn. En ekspert er en person, der har begået alle de fejl, der kan gøres inden for et meget snævert felt. Så er man ekspert. Man har gjort alle fejl. Så er man total. Og vi også her i dag, han siger jo, at det depotudviklede menneske er ikke så god til at være forældre, for eksempel. Og derfor, og vi er heller ikke så gode til at være gift og alt det der. Vi får skilsmisser, og vi har svært ved at opdrage vores børn, og vi forstår det ikke, og der er 117 ting. Der er mange andre ting, vi heller ikke er så gode til. Men det bliver vi jo så rigtig. Altså, vi har noget, vi skal lære her alle sammen. Og det lærer vi, når vi har begået fejl nok. Så kommer vi hen til den der, vi også kender. Og det er, fordi jeg lige taler om både om døden, om reinkarnation og om karma samtidig i det her foredrag. For her har vi, som jeg nævnte sidste dag, fortiden, nutiden, det nutidige liv og de fremtidige liv. Og vi udvikler os via lidelseserfaringen, der kommer her ved lidenhedsevnen, hvor vi får nogle hug, så lærer vi at ikke at nænde det mere. Og når ikke vi nænder det mere, så stopper vi karmaen, de dårlige oplevelser. De stopper med tiden. Det tager lidt tid. Og så til sidst, så kan vi ikke nænde at gøre en eller anden ond eller ubehagelig handling over for os selv eller over for andre. Så stopper det, så neutraliserer vi det selv. Og vi skal elske hinanden, det er et symbol her, Martinus har lavet. Altså man ikke har symbolforklaret med, så man smed bare lige en nytårshilsen ind i symbol 4. Men byt med det. Det står i hvert fald, at vi skal elske hinanden. Og så vil jeg læse noget op fra livets bog nummer 7. Side 28-74, og det læser jeg op på Martinus selv om reinkarnationen. Der kan godt komme lidt tekst nu, men det er fordi, jeg vil hellere, i stedet for at jeg selv siger det, lad Martinus sige det. Er det reinkarnationen? Er det urokkelige fundament og garant for skabelsen af den absolute retfærdighed i verden? Uden den var der således ingen som helst retfærdighed til. Og uden kendskab til reinkarnationen, kan livsmysteriets løsning umuligt opleves eller erkendes. Vi talte i Jens Eriks foredrag om det med livsmysteriets løsning, som han downloadede derinde på Jagtbark. Martinus er jo den eneste verdensgenløser eller verdenslærer, der kunne forklare livsmysteriets løsning. Det er den eneste, der kan forklare, har kunne forklare det. Ikke? Og der siger han også, at når man studerer åndsvidenskab, så skal man lægge alt andet, hvad man ved, ud, tøm glasset, og så koncentrere dig om det. Ha' fokus på det, du arbejder med her. Ikke? Uden at have fortidige liv, og uden at have kommende liv, måtte jordens levende væsener, mennesker, dyr og planter, være i en virkelig helvedestilstand, i hvilken en større part af væsenerne tilsyneladende lever i en nådesløs og ubarmhjertig tilstand, er offer for de mest forfærdelige og dødbringende processer, krigstilstande, sygdomme, armod, undertrykkelse, nød og elendighed, mens andre levende væsener lever i overflod, luksus, velvære, bliver tilbedt, dyrket, båret på hænder af andre mennesker. Hvis det levende væsen kun har det nuværende liv, ville der absolut ikke være nogen som helst retfærdighed til, eftersom væsenerne som regel er født ind i disse lidelser, har dem lige fra deres fysiske fødsel, ja, end og under tiden har dem allerede i moders liv inden den fysiske fødsel. Så det vil jeg sige, altså det er jo logisk, at der er nogen, der er født med et buske i munden, og så er nogen, der bare humper igennem livet med de forfærdeligste ting. Vi kan jo se det hos os selv, vores nærmeste, vi kan se det hos
i aviserne, vi kan se det alle mulige steder. Så kommer vi til den næste side i det samme stykke der. Men takket være kendskabet til reinkarnation, ser vi, at væsenerne selv udgør den allerførste og absolute årsag til deres egen skæbne, og at ledelserne udelukkende fremkommer i kraft af væsenernes uvidenhed om fuldkommen væremåde. Det er jo der, vi skal hen og få fuldkommen væremåde, og det er hammer svært. Men vi skal jo bare lære det derhen hen ad vejen. Og den her er følgende skæbnedannelse. Lidelserne har ikke i kosmisk forstand noget virkeligt eller absolut, er ikke noget virkeligt eller absolut ondt. Disse skyldes udelukkende væsenernes uvidenhed om princippet, årsag og virkning. En hvilken som helst handlemåde kan umuligt finde sted uden at blive årsag til virkninger. Nogle handlinger kan således blive årsag til lidelser, mord og drab. Andre handlinger kan blive årsag til de mest lysende og ophøjede lykketilstand og har den heraf følgende guddommelige oplevelse og salighed. Og så står der her om skæbnedannelse. Det er jo karma. Altså skæbne og karma, det er jo det samme. Skæbnedannelse. Martinus vidste jo til at begynde med, at der var noget, der hed reinkarnation. Han kaldte det jo skæbne, og han kaldte det reinkarnation, det kaldte han for genfødsel. Og så må de andre fortælle ham, at det hedder altså reinkarnation. Men han var ubelæst, og gudskelov for, at han var ubelæst, for ellers var han blevet beskyldt for alt muligt andet. At du har en far, der er professor, du har 100.000 bøger i biblioteket, men det var han fuldstændig befriet for. Han vidste intet. Han var en bondedreng op fra Nordjylland, mejerist og hyrdedreng før det, og prøvede at blive smed og kunne løbe hammeren og gik grædende hjem, for han havde ingen kræfter i armen. Han har prøvet det hele, at passe for og prøve på at blive hvad hedder det, smed, og det gik ikke, og så blev han mejerist. Og alle de udtalelser, han har ved de der mejerier, han var på Jylland, Fyn og Sjælland, de skruer altid godt om ham, altid ret så godt. Gode ting. Han er en sød, god mand, og han gør arbejdet, som han skal. Så skal om skæbnedannelse læser vi så her i livets side 28, 75 i de ægte bøger. At skæbnedannelse således er et udviklingsspørgsmål, ligesom man ikke kan skabe en maskine, et bygningsværk eller et kunstværk på lykke og fromme. Således kan man heller ikke manifestere livets største skabelse eller kunstværk, nemlig vores egen skæbne, på lykke og fromme. Men når mennesket ikke har det fuldkomne kendskab til det, vil det skabe, kan det jo umuligt fuldføre skabelsen. Derfor må det tilegne sig viden og kundskaber i det skabefelt, hvor det ønsker en udfoldelse. Det samme er i allerhøjeste grad tilfældet med væsenets skabelse af sin egen væremåde eller skæbne. Så det vil sige, at vi skæbner jo... Martinus han taler jo rigtig meget om ordet væremåde i sine bøger. Og han siger jo også, som jeg sagde forleden dag, du kan læse det så mange gange, og du kan høre så mange foredrag, og du kan gøre alt muligt. Men hvis ikke du integrerer det, tager det ind i dig selv som væremåde, så er det ingen betydning. Det er ligesom at lære matematikken, men du har aldrig nogensinde brugt matematikken til noget. Du har ikke bygget en bro, du har ingenting gjort. Altså hvis ikke man bruger det til noget, så er det lige meget. Og så vil jeg sige her, jeg vil lige se her, der står der, skal vi bruge noget af det der? Det er det der med, når vi... Okay, men det vil jeg ikke læse op, men det handler simpelthen om, at vi øver os på at få den rigtige væremåde hen ad vejen. Og så kommer jeg hen på det med døden. Nu har vi talt om reinkarnation og karma, og så kommer vi på det med døden. Og der vil jeg, den hedder Gennem dødens port 3. Han har skrevet masser af ting om døden. Gennem dødens port 1, 2, 3, og hvad pokker de ellers hedder alle sammen. Søvnen og døden. Og han sammenligner jo delvis søvnen med døden, for søvnen er den lille død. Vi er jo bevidstløse om natten. Vi er jo over på det bevidstløse stadiet i virkeligheden om natten, indtil vi vågner igen. Og det samme er vi mellem livene. Og så taler han her om, hvad der sker, når man dør som gammel. Som gammel. Når det gamle menneske har forladt sit udslidte legeme, ofte på en sådan måde, at det lige så stille er sovet ind i døden, vil det opleve noget, som det, hvis det
ellers havde haft mulighed for at vågne igen og fortælle derop, ville have været en vidunderlig drøm. Hvordan drømmen i situationstegn er i detaljer er naturligvis individuelt, men den ville godt kunne forme sig for eksempel således. Det gamle menneske oplever pludselig sig selv i en hidtil ukendt frigjort tilstand, fri af alt tyngde, både læmeligt og sjældent. Det ser en strålende port, som det nu husker at have set mange gange før under søvnen, men da det ikke har været muligt at komme den helt nær, Jeg har set den port en gang for mange år siden i en drøm. Jeg var meget klar over, da jeg læste det her, det var det, det handler om. Men det har kunnet iagttage, hvordan den åbnede sig for andre væsener, der var helt frigjort fra forbindelsen med deres fysiske legeme, og derfor kunne passere den. Ved disse tidligere lejligheder har det ligesom kunnet skimte, hvorledes et stærkt lysvæld strålede de væsener i møde, der skulle passere porten. Denne gang er det selv genstand for det strålende lysvæld, og det ser, at det ikke mere har et gammelt udslidt legeme, men et nyt og ungdommeligt, hvorfra det lyser og stråler som i perlemorsglans. I porten står endnu mere lysende og funklende skikkelser og tager imod morgen- og aftenhimmelens mest strålende farver belyser hele det skønne sceneri, og den nyankomne opdager, at de væsener, som ved det første syn lignede engle, er gamle venner og kære slægtninge, som han eller hun har kendt, måske gennem mange inkarnationer. Under alt dette har der lydt skøn musik, og på den anden side af porten ses nu vidunderlige landskaber, der strækker sig langt bort. Der er skove og søer, en rig plantevækst og mange fugle, hvis kvideren stiger mod himlen og blander sig i sfærernes musik. Det gamle døende væsen fra den fysiske plan er blevet en strålende engel og skal en tid opleve disse væseners verden og også blive en skytsengel for væsener på jorden eller i deres egen skærsild, som trænger til hjælp. Men denne åbenbaring er kun dødens port. Det er indvielsen til et liv i lysets sfære, der fører veje til skønne guddommelige verdener, hvor livet kommer til at opleve den højeste form for glæde, salighed og fred, og som det er umuligt på deres nuværende udviklingstrin. Det skal få lov til at opleve guddommens nærhed så stærkt, at det aldrig har, som det aldrig har oplevet det før i denne spiral, og så går vejen mod en ny fysisk inkarnation, hvor nye muligheder skal åbne sig for videre udvikling, så lysets sfære engang ikke blot skal være verdener, væsentlig besøger mellem to fysiske inkarnationer, altså mellem to liv, men dets hjemsted, hvor det oplever og skaber til gavn for helheden. Og det er et foredrag fra 10. oktober 1949 i Instituttets foredragssal. Det er bearbejdet af Mogens Møller og bearbejdet, som er godkendt af Martinus. Meget betryggende. Meget betryggende. Men altså det, der sker i den der verden, der, han beskriver det også, og jeg venter lige lidt med den der, men det, han beskriver det faktisk her i Livets Bog 10.2, som Peter var så venlig lige at hente i pausen til mig, for der står et stykke, der hedder 384, og der beskriver han, der leger han, at en af os bliver lige smidt ind i den der guddommelige verden, som vi går igennem, og hvad sker der der, når vi kommer derind? Og det vil jeg lige læse en haps op om. Hvis det jordiske menneske pludselig, og det er altså den her udgave fra 1921, som instituttet udgav som faksimileudgave, fuldstændig ægte indvendigt, men en lille smule forkert udvendigt, men indvendigt er den helt rigtig, ligesom Martinus skrev det. Hvis det jordiske menneske pludselig vågnede op i denne tilværelse, altså inde i den guddommelige verden, ville det opdage, at det ikke mere havde noget tung fysisk legeme. Det ville være gennemridset af en urokkelig permanent ungdoms charmerende friskhed og livsglæde. Dets organisme, der skifter form og farve med tanken og ønsket, ville stråle i alle regnbuens farver. Det ville lyse og funkle i metalglans, såvel som i solens skin. Den ville være i stand til at åbenbare lydenes umådelige skala, lige fra tordens drønende brag bag lynet, til den fineste lille symfoni fra cikadens medfødte naturharpe.
dets egen organisme skiftende natur efter ønskets bud ville snart give den himmelske verdens jordiske gæst færden af en evig tilværelse. Noget dagligt eksisterer, dagligt står i citationstegn, noget dagligt eksisterer ikke her. Alt har evighedsglans. Alt ville udtrykke eller bevidne det som magtvælde som Gudens egen søn og tiden og rummets herre. Altså, det er, man er evighedsvæsen, det forstår man, ikke? Det umådelige, fuldkommende tanker og handleevne, dets kolossale overlegenhed overfor materierne, dets absolute frigjorthed fra former og tyngde, ville tillade det en korrespondance med sine omgivelser, der i et og alt ville blive en kærlighedens lovsang til den evige guddomspris, manifesteret i himmelske materiers betagende solevæld. Og så springer jeg en lille smule i det. Så springer jeg et stykke over. Da det er et med sin næste, har det intet at skjule. Intet. Altså, vi har jo, når vi kommer ind på den åndelige verden, så talte vi før om det med skærsildszonen. Martinus siger, at der findes en vis, det havde man også i den gamle kirkelige kristendom, skærsilden. På engelsk hedder det purgatory. Man har skærsildszonen, eller han kalder den første mellemtilstand, men mange mennesker går faktisk igennem skærsilden allerede inden de dør, hvis de har lidelser, så er de allerede inde i lyset med det samme. Og især hvis de har den måde, vi dør på, vi skal lære at dø på en god måde, ved at falde i søvn på en god måde. For den måde, vi sælger i søvn på, så går vi stille ind i søvn. Vi ved godt, hvis vi er helt oprevet før, så skal vi falde i søvn. Det er ikke så godt. Fordi så ser en krimi eller et eller andet totalt uhyggeligt, eller har stor skænderi, og så går vi i seng. Ikke godt. Ikke godt. Og det samme er det, når vi skal dø, så skal vi helst have ro i sindet midt af dage, og tilgive alle dem der, vi ikke kan. At Tage Buk for eksempel havde meget travlt med, han døde jo som 104-årig, og han gjorde det, han kaldte alle de der vennerne til sig de sidste 2-3-4 måneder, også alle fjenderne, og snakkede med dem. Og han havde også en del fjender, fordi han sagde sin mening. Han havde sin mening og smut. Så han kaldte dem til sig og snakkede med dem. Han snakkede med mange af de progressive, og han talte også med mange idealisterne. Han talte med begge grupperne om, hvad man måtte og burde, og man skulle tale sandhed og sådan nogle ting. Men han forsonede sig med dem alle sammen de sidste 2-3 måneder. Han havde det helt fint. Og han forsonede sig også, det har jeg vist fortalt til nogle af jer. Jeg lavede nogle healingsøvelser, nogle tilgivelsesøvelser med ham, da han var 101 år. Og med stor skænderi, han havde haft med sin far, da han var 12. Så det er aldrig for sent at tilgive. Fordi han kunne ikke med sin sorte far fra Odense, som var en sort præst, der bankede i bordet og sagde, nu skal vi have det sjovt. Moren var død, så han havde kun faren tilbage. Og den der, han kunne simpelthen ikke med sin far. Fra han var 12 år til 101, der havde han faktisk stadigvæk en nag til sin far. Og det ville han godt bede mig om, fordi han vidste, at jeg kunne lave tilgivelsesøvelser. Så bad han mig, jeg gik op på stranden i Hornbæk og talte med ham i telefonen. Og det blæste, og det var ved at blive aften, og solen går ned, så sagde han, Jan, du skal lige lave en tilgivelsesøvelse med mig, for jeg har ikke helt tilgivet min far endnu. Og han var 101. Og så sker der det, at vi laver de der tilgivelsesøvelser efter Louise Hays bog, og vi forestiller os, at vi tilgiver dette og dette og dette og dette, og hvad han nu har gjort mod Lydes tagedreng, da han var 12. Og så sker der det, at et par dage efter ringer Tage til mig, det var, at han har fået sådan en fred i sindet, fordi han var jo tæt på den åndelige verden, og det er man jo i den, når man er ved at være derhenne. Så han kunne se sin far komme gående lige gennem væggen til ham og smile til ham dagen efter. Så der er jo åndelig kontakt. Og der var han klar over, at faren havde fuldstændig forstået, at lille Tage havde tilgivet ham 90 år efter det skete. Eller 92 år efter. Så det er aldrig for sent at tilgive. Også hvis de er døde. Og det er også det, vi skal huske, når nogle af vores venner dør. Der skal vi huske at bede til dem, at det er jo ikke sikkert, at de har den opfattelse, vi har lige nu. Det kan være, at de er materialister, og de frygter døden, og så kan vi bede for, at de kommer over i lyset. Så de kommer videre, så de husker at bede til skytsenglene over på den anden side. For hvis de er nu deprimerede, sortsynede, alkoholiserede, eller hvad der nu er sket med dem, eller rasende vrede, eller ikke forstår, hvad tilstand de er i, at vi så beder til dem, at de husker, at vi kan jo gå i forbøn for alle mulige mennesker. Det behøver vi ikke at spørge dem om. Vi kan bare bede for, at de får det bedre, eller at de får deres problemer løst, eller tingene danner sig til, som Martinus også gjorde. Sådan så, at de kommer over i den anden verden. Altså, de husker lige at bede til skytsenglen, vi skal lige over i lyset. Vi skal ikke blive ved med at rumstere der i forgården, hvor vi ikke rigtig kan finde ud af tingene.
For eksempel, det er der nogen, der gør alkoholikere og alle mulige andre misbrugere. Så de sumler rundt i sådan en forgård, der er ingen fugle, der synger. Det er bare mørkt og dunkelt, og det er trist alt sammen. Indtil de bliver dødkede af, og så bruger bønden af en indbygget funktion i os alle sammen, når vi er presset nok hårdt, uanset om vi tror eller ikke tror. Som man siger, en flyver, der styrer ned, er der ingen ateister. Der beder de alle sammen til Gud. Ikke? Altså, når vi bliver presset hårdt nok, så beder vi. Men det kan godt være, at dem derovre ikke er på presset hårdt nok, så kan vi bede for dem, at de lige husker. Og de mærker jo også os, ligesom Tage mærker sin far tilbage med 92 års forsinkelser, så kom den også, kan de også mærke os fra vores side. Så vi skal huske, det går begge veje. Det går begge veje. Okay, så skal jeg lige læse en lille haps her, videre af det der. Da det er et med sin næste, det er jo det, når vi har aflagt til Martinus, når vi kommer ind, så lægger vi alle vores dyriske sider fra os. Han bruger faktisk den der, ligesom når jøderne inviterer ind til bryllup, så kommer verden, faren, og giver dem bryllupsklædningen på inden, uden for døren. Han giver dem sådan en klædning på, og så går de ind i festsalen. Så vi får bryllupsklædningen på, siger Martinus, så vi er rene. Så vi er rene, så vi kan gå ind i festsalen, altså ind i himlen. Vi kan jo ikke lade banditterne rende rundt inde i paradiset, fordi så ville det jo være uro, så ville det ikke være noget paradis mere. Så, det er et med sin næste, har intet at skjule, intet at dække over eller fortige for denne næste, men optager ham helt og direkte i sin kærlighedsglorie. Og det lader sig meget desto lettere at gøre, eftersom denne næste jo også er funklende og 100% kærlighed. Intet som helst væsen, hverken dyr eller menneske, kan, som vi senere skal komme tilbage til, passere den guddommelige verden uden udelukkende i kraft af sin kærlighed. Der er simpelthen ingen adgangsbillet, hvis ikke vi har kærlighed, når vi kommer derind. Lad så være, at flammen for visse væsener ikke er ret stor. Tigeren kan jo ikke have den samme kærlighed i sin bevidsthed som en verdensgenløser, en verdenslærer. Men dens lille flamme er alligevel det absolut betingende for denne tilværelse her. De dyriske naturer må lades tilbage i mørkets verden, og ingen kommer her uden at have bryllupsklædningen på. Det jordiske væsen, der har fået lov til at være den himmelske verdens gæst, vil derfor få endnu meget mere at forundre sig over. Ikke alene er det selv fremtrædende i al uskyldsrenhed, hvilket vil sige, at det er totalt udrenset for egoisme, men alle, hvem det ser, er fremtrædende i tilsvarende renhed. Men denne forbavselse kender ingen grænser, da det begynder at opdage, at næsten alle de væsener, det bliver vidne til her i, at alle de væsener, det ser, bliver vidne til her i den himmelske verden, er gamle bekendte fra den jordiske zone. Vi møder dem igen, ikke? Her i den højeste verden. Men er dets forbavelse stor, bliver dets glæde endnu tusindfold større til. Det er ikke alene sine gamle venners kærlighed, det nu er genstand for, men det er også sine fjenders varmeste sympati, der nu lyser det i møde. Så alle fjenderne kan lide os lige pludselig. Det er ret interessant, ikke? Så alle idealisterne og pragmatikerne kan lide hinanden der på det plan. Der er slet ikke nogen skamysler. Hvor er så alt hadet og fjendskabet blevet af? Ja, det var jo netop det, der ikke hørte til bryllupsklædningen. Og derfor måtte efterlades ved indgangen til den guddommelige verden. Kommer da alle jordiske mennesker i den guddommelige verden? Ja, hele den fysiske reinkarnation er baseret på en gæstetilværelse i nævnte verden. Imellem de fysiske tilværelser af liv passerer væsenerne igennem spiralens højeste verdener. Altså i rundt her, ikke? Ved at de ikke har hjemsted i nævnte verden, men kun er gæster her og hjemmehørende i den fysiske verden eller dyreriget. Så vi er bare lige på gæstebesøg mellem livene. Der er vi lige på gæstebesøg her, ikke? Og det er vi også, mens vi sover. Der er vi lige på, hvis vi sover rigtigt, der kommer god spørgsmål. De der ting, man ligesom skal lægge af sig, ja. Er mindre gode ting, inden man kommer, ja, ind i paradiset. Får man den med som en kuffert i det nye liv, eller hvad? Ja, så får vi jo sikkert, altså vi kommer jo,
hvad hedder det, bryllupsklædningen bliver så taget af os igen, når vi går ud. Så er vi dyrisk igen. Så skal vi ned igen. Så det er, så vi, alle, der bliver født igen, har jo, skal jo til at repetere vores tidligere liv i de første 30 år, fra undfangelsen til vores første, til vi er 30 år. Så vi kommer tilbage i sølet igen, ikke? Så vi skal ned og lære mere i livets skole, jo. Det er jo det. Vrede og hade og hvad man ellers skulle have. Ja, missionelse og... Så må man forvandle det i det nye liv. Ja, det skal man så til at transformere en gang til, jo. Når vi kommer ned igen, ikke? Indtil vi lærer lektien, jo. Det er sådan, jeg forstår det i hvert fald. Tænker jeg. Ja. Jo, så vil jeg lige have sådan en repetitionsliste for lige at lave et overblik over alt det her. Og den havde jeg skrevet ned, fordi jeg havde lige resumeret på et stykke papir, hvordan det er med det der med døden. Der har jeg skrevet en korte linje ned. Der er ingen, der kan dø. Hvor, altså det er noget, Martinus har sagt. Jeg har bare skrevet det ned og hister her, ikke? På en slap papir. Ingen kan dø, men vores organisme, som vi har skabt, kan dø. Altså kroppen, ikke? Har vi noget, der kan overleve i denne død? Jeget har en overbevidsthed. Det er heroppe, de to øverste her. Har en overbevidsthed, som indeholder de to poler af vores talentkerner, og den kan overleve den fysiske organismes undergang. Det vi bringer med fra liv til liv, det ligger heroppe i talentkernerne. Alt det vi er blevet gode til i det her liv, det kan være lige fra gode til at tilgive, gode til at køre på cykel, gode til at svømme, eller stå på en kasse eller et eller andet. Altså alt hvad vi overhovedet er blevet gode til, det tager vi med til næste liv. Og alt hvad vi ikke er så gode til, det tager vi også med til næste liv. Så i virkeligheden, de der talentkerner, de er ligesom den cigarkasse med de kugler i, vi tager med til næste liv. Han kalder det også et evnebatteri. Et evnebatteri. Vi har ligesom opladet med nogle evner, og det batteri tager vi med over til næste liv. Så bliver det sat i igen, og så kører vi videre. Hvad der sker, når vi dør, afhænger af den enkeltes bevidsthedstilstand. Og så har vi det med skærsilden. Vi går igennem den der prøvelseszonen, og han siger, at nogle mennesker har faktisk ikke nogen skærselszone, fordi de har måske haft en hel masse lige før de... Jeg tror for eksempel min mor, jeg besøgte hende de der 2-3 uger før hun døde, og der sagde hun, lige til de sidste 3 uger, der havde hun faktisk sådan nogle rigtig venlige drømme. Og det har hun aldrig snakket om før, hun havde sådan nogle venlige drømme, men det er jo ikke anderledes, Jan, end man kan jo bare vågne op, og så er de væk. Altså, jeg tænker, hun gik igennem nogle ting, og hvad sagde jeg bare, hvad drømte du om? Jeg drømte om noget, jeg oplevede, da jeg var i teenagealderen og 20'erne og sådan noget. Det kom tilbage til hende i ugen lige før hun skulle dø. Jeg tror, hun faktisk fik skærsilden i de der uger før hun skulle dø. Hun fik sådan nogle oplevelser, og hun har aldrig delt drømmeoplevelser med mig før. Men lige da jeg sad der og masserede hendes tæer og sådan noget, så delte hun dem med mig. Så jeg tænker, hun har lige udlevet den der, og han siger jo også i den der pigen med svovlstikkerne, som er H.C. Andersen, som sidder der og skal sælge tændstikker, tør ikke gå hjem og sidder og fryser ihjel, og så ser sin farmor eller sin tante eller hvem det er, der kommer og hjælper hende. Det er en kosmisk eventyr, det er kosmisk. Og hun havde faktisk, og hun bliver taget imod af sin tante eller mormor eller hvem pokker der var, der kommer og tog imod hende, for hun turde ikke komme hjem og sige, at hun ikke solgt nogen tændstikker, så hun kunne rådføde familien, så hun ville hellere dø af kulde ude i en smøge ude i byen. Men hun, så siger Martinus, den der pige, hun havde i virkeligheden haft sin skærselsoplevelse, mens hun sad og frøs, så hun kunne direkte ind i himlen bagefter. Og der siger Martinus jo også, det skal jeg også lige komme ind på, vi har ligesom 4 forskellige måder at dø på. Hvis vi er et lille barn, 2, 3, 4, 5 år og dør, så kommer vi lynhurtigt tilbage i løbet af et år eller 2. Og så bliver vi, i den åndelige verden, der bliver vi kun underholdt af sådan noget, de der dør som børn, de kommer tilbage og kommer op i himlen og bliver underholdt af eventyrforfattere og sådan noget, der fortæller eventyr. Børn elsker jo eventyr, de små børn, ikke? Og dør vi som, så kan vi dø som ung. Altså i vores ungdom kan vi også dø jo. Vi kan dø hvornår som helst i virkeligheden. Ingen kender dagen og vejen, bliver der sagt. Så vi ved aldrig, hvornår vi stiller træskoene. Men når vi dør som ung, så kan det lidt være måske lidt mere besværligt, fordi vi er fuldt i gang med karrieren, og det buller derud, og hvad skal jeg nu? Hvor skal jeg nu stoppe her? For eksempel. Der kan det måske blive en lille smule mere vanskeligt. Også i vores manddom, hvor vi er i fuld kraft med at lave vores livsværk og det, vi skal gøre. Men den bedste måde at dø på, det er ifølge Martinus, det er at dø som gammel midterdage. Vi er ligesom Tage sagde, at jeg er midterdage. Jeg havde jo meget kontakt med ham i 12 år, næsten dagligt, og nogle gange var det op til 5 gange dagligt. Og han sagde, at du kan godt bede for, at jeg dør, Jan. Det sagde han de sidste 2 måneder. Bare bede for, at jeg dør. Og det sagde han også til Per Majone.
bare jeg, for jeg skal ikke. Jeg har gjort det, jeg skal. Og jeg har snakket med alle vennerne og alle fjenderne og det hele. Så bare bed for, at jeg døde. Han døde også 2 måneder efter. Men han havde længe gået og troet, at han skulle dø. Han troede det også 15 år, før han skulle dø. Men til sidst, der var han helt klar, at nu er det nu. Nu er det nu. Så det er altså noget med, at når man er midterdag, det er bedst at blive midterdag. Og hvis nu snakker om det, jeg talte om med vikingerne, Valhalla og sådan noget, det var jo skændsel at dø midterdag. Og som viking er du tossemand. Så døde du i strådøden, og du kom i Helheim. Det værste skumle, mugne kælder, og der kunne du ligge og skamme dig. Men nu er det jo totalt omvendt. Altså, det er jo vendt 180 grader. Nu er det faktisk bedst at dø, altså i virkeligheden, så er det bedst at dø midt af dagen. Og man har gjort det, man kunne, og man er færdig med det, man skal. Og det, man også ser ved de her nærdødsoplevelsesfilm, som jeg har siddet og studeret dusinvis af, det er jo, at de kommer tilbage til jorden, hvis ikke de har gjort deres opgave færdig. Det kan være alt muligt, de skal have gjort. Det kan være noget med deres børn, det kan være noget med deres livsopgave, det kan være alle mulige ting, så kommer de tilbage for at gøre det færdigt, og de får faktisk et valg. Vil du tilbage, eller vil du ikke tilbage? Du får ligesom et valg, du skal selv træffe valget, og de får sådan nogle, de hele, alle sammen, der har jeg hele filmen, den kører, hele livet kører lige på den film, lynhurtigt forbi, så kan lige se alle tilstandene. Okay, hvad står der mere på min huskeliste? Hvis man har onde og mørke tanker, kan døden blive en besværlig overgang, det er klart, det snakker vi om. Vi skal have lyse tanker, når vi skal dø. Lyse tanker og lyse minder osv. Det vi tænker på det jordiske plan, kan blive det bærende på det åndelige plan. Når tiden kommer til det, hvad nu? Nå ja, nu er tiden kommet til, at der kan skabes en åndelig videnskab. Det var bare en anden kommentar. Og ja, hvor den fysiske videnskab udelukkende kræver intelligens, kræver den åndelige videnskab til lige moral. Denne moral opnås gennem lidelserne. Og hvad er der ellers, vi kan snakke om? Jo, han skriver også, Martinus, hvis den åndelige viden kunne opnås uden den humane evne. Hvis vi bare kunne komme på, at den åndelige viden kunne opnås uden humane evne, ville verden gå under i sort magi. Fordi så ville vi bare bruge alle de der psykiske kræfter, og så har vi jo slet ikke moralen udviklet, så ville vi buller ned i det, der skete i middelalderen der. Med heksebrændinger og troldmænd og alt det der. Og han sagde, at det blev simpelthen lukket ned, for det var på vej til sort magi. Og det blev, der blev lagt en dæmper for det, og det blev først åbnet op i august måned 1973. Der blev det åbnet op for det igen, og der blev det til New Age. For det skulle lige lukkes ned, så videnskaben kunne lave alt det andet. Det fortæller han faktisk i et af foredragene. I dette århundrede, det var det sidste århundrede, kommer der nogle karmabølger, der vil accelerere den humane evne. Og gruppen af humant indstillede mennesker er endnu ikke i flertal, men når de kommer i flertal, vil samfundet efterhånden blive indrettet i mere human retning. Det var det, Ingemar også talte om. Det er vigtigt for menneskene at forstå nu, at de ikke skal være bange for at dø. Det åndelige plan er lysets plan og vores virkelige hjemsted. Og det er jo det, som man også, det vidste romerne også, de kaldte det jo Elysium. De kom jo i lysets verden. De har jo vidst det igennem tiderne i alle kulturer, vi kommer ind i lysets verden. Døden er lysets verden. Det var det. Hvis der er nogle få spørgsmål, inden vi skal et eller andet med hende der interviewet. Vi skal helst ned og lave det snart, men bare kort spørgsmål. Kan man ikke forestille sig, at døden... at det kan sagtens forestille sig, at døden har mange planer. Altså, at det med at gå i gang med en ny tilværelse, det er også en form for død. Ja. Altså, døden vil jo ikke være den fysiske død. Og man kan jo sige, at det for sådan en skilsmisse eller sådan noget, at det forandrer jo også ikke. Det Jan Schultz spørger om hernede, om der er andre former for død. Vi kan gå igennem en skilsmisse, vi kan gå igennem en krise, om det også er en form for død. Jeg vil svare på det spørgsmål, det er mere en overgang jo. Det er skift. Det er skift i livet. Det er jo ikke en død som på den forstand, men det er jo selvfølgelig et skift fra det ene til det andet. Ja. Det er det. Ja. Det må jeg sige. Altså, det er jo ikke en død i den forstand, som du bliver begravet. Men det er jo det samme med søvnen, som de kalder den lille død, ikke? Ja, præcis. Så, Det er stille mor. Skal vi tage 5 minutters pause, inden at jeg skal interviewe hende, Norena? Hvad tid var det, du ville gøre det? Hvad? Halv fra halv. Men det går vi ned i huset dernede og sidder nede i stuen, og vi har Hellebæts
skærmen tændt, for vi kan ikke få skærmen til at virke dernede med den der kabel. Men vi har været i kontakt med hende, og vi kan sidde i sofaen dernede og lytte til det. Det var lige her kl. 15:30. Ja, var det ikke? Det var det ikke 15:30, du sagde? Og undskyld, jeg skulle om en time. Undskyld, så har vi rigeligt tid. Det er om en time. Det er om en time. Undskyld. Om en time. Jeg er forkert på tiden. Jeg får ud for min tid. Ja. Vi slukker den. Ja, bare sluk. På den røde knap.